Bam, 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 bam. Okay, så begynder jeg igen med min Minecraft Let's Play. Og jeg synes, at jeg har fået lidt lyst til at lave YouTube-videoer igen. Og jeg skal lige se, om jeg skal noget ned, hvad jeg skal tale om. Nej, der er ikke. Okay, lad os bare begynde. Vi skal i hvert fald ned og mine. Tag kul. Og så brænder vi noget mere. Det venligt. Okay, jeg skal i hvert fald lige have lavet nogle fakler. Kul, det skal være øverst. Og pind skal være nederst. Pimp slap. Og så skal jeg have nogle af dem. Bam, boom, bam, bam. Bam, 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 bam. Sådan der. Og så skal jeg have en... jeg skal lige have en crafting kit med. Jeg kunne lige ud og hange noget træ, så jeg har noget med. Studio. Så bagefter det skal vi... Hvorfor er der så mange køer her? Det er træls, de har invaderet mit sted. Eller så er det omvendt. Hvor mange har invaderet deres sted? Sådan er jeg invaderer folks steder. Okay. Skal vi ind i huset og have en vine? Det ser lidt racistisk ud, eller lidt handicap ud, den er så høj og så går nok. Nej, hvor lol. Vent lige. Sådan der. Jeg skal se indstillinger. Lysstyr helt fuldt. Høj nu F3. 60, det er ikke sådan, jeg skal lidt længere ned. Høj ned. Jeg ruller den, så går jeg lige op om lidt. Undskyld, hvis I ikke kan se, hvad der sker lige nu. For det kan jeg i hvert fald ikke, men bam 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 bam. I ser bare, jeg glæder mig til 30 tops, det bliver nasty. Op igen. What the fuck? Okay, så skal det. Ja, lige præcis nok. Det var sgu nice nok. Hårdt, men det rimede, man. Sygt i hovedet. Ja, den der rimer bedst, så. Det er derfor det syge i hovedet. Nu er det sgu da, nu går det meget hurtigere, det er dejligt. Kul. Hvad får mig for XP? Nice. Jeg skal lige se, hvor jeg er henne. Jeg kan ikke lige helt se noget lige nu. Og der er mere. Bare lige fordi, at jeg plejer altid at løbe tør for fakler i mine andre Minecraft. Så nu skal jeg... Nu miner jeg bare lige det der er. Jeg ved godt, det er måske lidt kedeligt at se på, men... Det må I leve med. Så gør vi lige sådan der. Sådan. Pimp slap. Så mangler vi videre. Jeg kigger lige om lidt, hvor langt
Iron, yeah! Har jeg ikke med. Jeg ved på den tidspunkt falder jeg ned og dør. Og det kan jeg lige så godt tage nu. Jeg har aldrig haft en survival, hvor jeg ikke har faldet ned og dø med diamond. Så nu tager jeg det bare lige sådan. Som om det kører en rytme. Ja, nu venter jeg lige, nu har jeg lige taget så meget kul. Jeg troede jeg faldt ned i vand. Det var der åbenbart ikke. Sådan der. Det var bedre. Håber jeg, fordi jeg tror lige mikrofonen lidt tættere på mig. Med et emne og så et nyt idé. Det er Morten. Det er Black Ops 2. Som mange af jer nok ved, fordi de har set det ved de andre YouTubere. Så er det sådan et fremtidsspil. Og det ved jeg ikke lige helt hvor meget jeg glæder mig til, fordi jeg glæder mig selvfølgelig stadigvæk til det, men ikke sådan. Jeg er ikke sådan, woo! Black Ops 2, yeah! Sådan er jeg ikke. Men det bliver sådan der er sådan nogle mærkelige ting, og der kommer sådan en knife class med 6 bucks. Så ja. Og jeg vil også, det er sådan nogle kort emner jeg har, det ved jeg godt. Men jeg vil også tale om 2 sekunder. Hvad for et emne har jeg? Jeg skal nok finde et emne til næste episode. Fordi nu har jeg jo talt om, jeg skal ned og finde noget kul og diamond og alt sådan noget pis. Har jeg med mig? Fuck! Nå jo, det har jeg. Det var lidt Hvor langt er jeg nede nu? 13 livet. 13, det er godt sted for en diamond her. Så jeg miner bare lige lidt indtil jeg finder en grotte eller jeg finder noget. Sådan plejer jeg at finde mange diamonds. Det fortæller lige mine venner om, at det var en god måde at skaffe diamonds på. Men det var en lidt kedelig måde at se på. Så måske skulle jeg gå rundt ned i en grotte. Men jeg ved ikke, hvor der er en grotte henne. Jeg har 100 på. Når jeg smadrer det af, så kommer der lave frem. Der kommer lave frem. Nej. Der er meget koldt hernede. Yeah, lapis lazulis. Så kan jeg gøre min for blå. Mine videre. Ja, hvorfor ikke diamond? Godt, det er godt, hvis der er diamond, så ved jeg godt, det bliver mega godt, hvis der er det. Jeg har det bare nogle gange, som der er noget bag mig. Jeg tror det er, fordi jeg spiller Slender så meget. Altså, ikke kun en video eller på YouTube, jeg har også spillet det en masse mere. Men jeg spiller det ikke mere. Måske spiller jeg den nye der. Det der Sanatorium eller sådan noget. Whatever. Men det spiller jeg måske. Nå, den anden vej. Nu er der en idé at have 2 øster med. Det var 13 jeg var på, ikke? Ja. 14, 15, 16, 17, 18, 19. Ja, jeg gider ikke til lige hvad nu. Har jeg virkelig været så langt ned? Tog der ikke ret lang tid? Gjorde det? Ja, det kan godt være, det gjorde det. Det blev i hvert fald ikke sådan. Nu sidder jeg lige og så er jeg snart oppe. Hvad? Hvorfor fejler jeg så meget hele tiden? Nej! Fuck dig, blok. Fuck.
spiser vi lige, mens vi går opad. Så skal vi har vi også noget kul, så vi kan brænde noget og lave nogle flere fakler og kul. Men hvad var det? Nå, jeg først lige brænde det der. Har jeg kun 4? Men kan det godt brænde? Så venter vi lige. Men ja, det vil blive net. Ja, det kan man godt sige, det der. Jeg fatter bare ikke, hvorfor de kunne sådan nogle mærkelige. Hvad var det, der satte den? Giv mig nu endnu et stykke, mand. Er det ånds, eller hvad? Nej, vent lige, jeg putter bare noget kul i. 15 der, så laver jeg lige nogle fakler. Så har jeg fakler til mig med. Seed skal vi herop. Nej, fejl. Rasker den. Leder. Sådan der, så skal jeg lige lave en pickaxe. Og så går jeg ned og miner igen. Ned og mine. Det er det, der er vores mission. Var det en zombie, jeg hørte? Hvordan? Nej, fag! Ui, i. Nå, lol! Okay, videre. Den er jeg. Lige ud. Hvorfor laver jeg sådan nogle lange gange? Det er meget nemmere at få XP nu, synes jeg. Hvis så vil man til at dræbe monster, så kan man bare mine. Jeg får ikke XP af kul mere. Hold. Snyd, det vil jeg gerne have. Jeg elsker XP. Fakkel. What the why? Det var lidt lige mere lyst. Prøv lige at blive mere lyst, når jeg smadrer blokkene. Jeg ved ikke, hvorfor jeg kan høre en zombie. Jeg ved bare ikke lige, hvor han er henne. Jeg kunne den der vej. Hvorfor skal det være så forvirrende hernede? Ja, dejligt. Giv mig guffe. Jeg siger noget står på sådan der. Okay. Jeg går ind. Jeg rykker ind. Okay, her er ikke noget. Jeg har bare sådan noget med stø. Ah! Gå væk! Ah! Dø din fucking bitch. Det gør den aldrig igen, sådan en der. Jeg hader det. Okay, der er en zombie nede. Og der er en slime. Og der er guld.
Åh nej, hvorfor kan jeg ikke lide det her? Nej, gå væk! Den var syg, den var sur, den der. Nej, ikke flere af jer. Jeg gider jer ikke. Nej, gå væk. Din lort. Bitch, man. Ej, nu kan jeg allerede ikke finde tilbage. Men lige her har jeg været for. Jo. Jeg tror ikke der var noget i den grotte der. Står jeg på 12 nu? Ja. Ej, lad nu være at sige den lyd som, men det er ikke sjovt. Jeg er klar over til på, at du bare slår mig ihjel her. Lad nu være. Fuck dig, din flue. Bare til der var det en flue, der sad på min fucking hoved. Som var fucking irriterende, mand. Det skal fandme have nogle slag. Han er sgu ikke alt for grine. Den er sgu ikke ret grineren, den flue. Han er så klam og... Ja, okay, det var lidt... Jeg ved ikke, om jeg skal gå ind i den her grotte, eller jeg skal lade. Hvad? Okay, jeg skal væk. Den har set mig, den kommer for mig. Wow, er den lige blevet... Har den lige taget sådan noget super speed, eller hvad? Super speed inde med hacker! Undskyld, men... Jeg tror ikke, den brugte hack. Hvad er det på nu? 13 livet. Jeg ved ikke, om det begynder at blive... Seriøst! Jeg så noget bevæge sig. Nej. Nej! Hihihi. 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 Din bitch. Så nogle steder kunne det godt være diamond, men der kan være en skeletfyr, og jeg skal væk, fordi at jeg gider ikke skeletfyr, når jeg er tæt på lava. Så dør jeg. Der står creeper nu. Fuck dig. Nej. Au. LOL. LOL. Nej. Undskyld, men det, jeg ved godt, at jeg er en kujon, men jeg gider ikke slås med dem der. For de hacker fucking meget, det der træls-spil. Skeletter, de hacker. Og så tror de pløver efter dem, selvom der er sten og træ og alt muligt imellem. Nå, det er en sten. Videre fremad Mars. Jeg ved ikke, jeg tager lige 2 minutter mere. Jeg skal lave en mob trap eller spawner. Endnu.
Det er bare lige godt, at jeg ikke kan spawne mobs. Den her, den går lige ind og kigger i den. Den tror jeg er god, den her. Kigger lige lidt ind i den her. Nej, lad nu være. Der var det svært. Au, no. No, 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 no. Spis. Spis. Få noget. Det var tæt på. Au. Stop væk din fucking flue. Du skal bare være træls og sætte dig lige på skærmen. Jeg overlevede. Men der er en zombie i nærheden. Sådan der, fremad. Jeg stopper lige når det sådan jeg har lige snakket med en PGS. Og så til næste episode, ikke om. Så er jeg... Nej! Få noget liv. Vand. Diamond! Nu går jeg tilbage uden at dø. Okay, jeg skal op. Plukker for lavaen. Smadrer den der. Lukker af. Og stopper for denne gang. Så næste gang, når I ser videoen, så er jeg hele vejen tilbage. Ha' en god dag.